Carsten, du har fået årets fighterpris i Bog og Idé. Hvad er det, det går ud på? Altså, det er jo netop de der ting, som man ikke kan måle 100% på andre ting. Det er jo for eksempel det der med, at vi har været gode til at melde folk ind i vores kundeklub. Ikke? Vi er faktisk den Bog og Idé-butik i hele Danmark, der har flest medlemmer. Så vi har virkelig været gode til at spørge. Og det synes jeg, vi stadigvæk er. Og så er der også, at vi har fået svar på vores kundeundersøgelse, og der har vi altså også været dem, der har fået nogle af dem, der har fået allerflest svar ind, for eksempel. Og så er der sådan forskellige andre små ting imellem på, hvad man synes, der afgør, at man får sådan en pris. Det tyder på, bare navnet Fighter, at der skal kæmpes for at kunne bevare så stor en boghandel, som det her jo egentlig er. Jamen, det er jo korrekt. Så det er ikke sådan, at folk selv kommer, der skal noget et eller andet til? Der skal jeg også noget, men der er selvfølgelig, heldigvis har vi også rigtig mange faste kunder, der bliver ved med at komme. Ikke? Så det er vi meget taknemmelige for. Hvorfor er det ikke kunder, der læser bøger på iPad? Jamen, man får simpelthen fysisk mere ud af at læse en bog, ved at læse den fysisk. Ved at du får skulle få helt op til 20% mere ud af at læse den en bog fysisk, end man på et eller andet device. Du er mere koncentreret. Og så har du også den fordel, man husker at slappe af, og det tror jeg, vi har brug for. Og der tror jeg måske, at vi mænd er endnu bedre til at slappe af og lave ikke en skid. Og det er nok en fordel i dag for at modvirke stress.